Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på. Velkommen til en ny udgave af Vinduesviskeren, og måske er der faktisk i den her uge lidt mere kød på, end der har været de sidste par uger. Hvad tænker du, Kasper? Jeg håber det. Det har været, jeg vil sige, hvis det var en bøf, man købte og slagteren de sidste par uger, så har det været en tynd, smal bøf fra noget kvæg, der ikke har fået nok at spise. Foruden dig, vores analytiker her på 3 point og Brøndby-lyd, Kasper Pedersbæk, så har vi også fået fornemt besøg her i de blågule gemakker af dig, Farsam Abolhoseini fra BT. Fantastisk omgivelse. Ja. Bedre udsigt, end vi har inde på Pilestræde, synes jeg. Ja, her kan man se nogle flotte tage. Man kan se langt, man ser ikke ind i andres lejligheder, det kan jeg godt lide. Farsam, du er jo blevet døbt sådan i folkemunden, transferguruen herhjemme. Sådan transfervindue for dig lige nu, hvor vi går ind i sådan de sidste dage. Hvordan ser din hverdag ud egentlig? Det er sådan en hverdag, hvor jeg hele tiden skal undskylde for min kone og børn. Det gør jeg faktisk, men folk skal ikke have ondt af mig. Skal egentlig nok mest have ondt af min kone. Jamen, jeg sover ikke særlig meget. Det er rigtig svært, men jeg arbejder hele tiden. Det er også pisse sjovt. Kæft, hvor er det skægt. Specielt når man rammer noget, som ingen andre rammer. Og især når det når ud over de danske landegrænser. Ja, dig og Fabrizio, I er jo blevet lidt bros, er I ikke det? Åh jo. Jamen, jeg tror, der kommer sådan en naturlig respekt, når man laver de her nyheder. Så der er flere og flere internationale journalister, som synes, de skal alle følge mig, og det kan jeg godt lide. Det er meget fedt. Kasper, hvor står du i Brøndbys transfervindue lige nu? Sådan, hvad er viben? Viben er positiv på nuværende tidspunkt, men som jeg også sagde, før det gik i gang, det vigtigste, det er også udsiden, der skal trimmes noget fra. Og det har jeg også en klar forventning om, det bliver. To partnere har vi på Vinduesviskeren. Den ene, det er Formatbiograf i Ballerup, og så kan jeg også lige samtidig lave lidt larm for vores Deadline Day liveshow, som vi holder i Formatbiograf i Ballerup, og det er altså på tirsdag fra 20 til 24. En billet koster 149, og så er der en øl eller en vand, med i prisen, så man kan sidde i de bløde sæder og købe en popcorn og nyde showet og en masse Brøndby-snak hele aften, hvor vi selvfølgelig følger vinduet live. Måske ringer vi til dig, far, for at høre, hvad der sker. Ja, det må jeg gerne. Der sidder jeg nok også og drikker en enkelt. Jamen, så det er passende. Det gør vi nemlig også. Og der kan man altså købe billetter. Der er et link ind på 3.dk, ellers kan man gå direkte ind på Formatbiografs hjemmeside og finde Deadline Day showet med 3 point derinde og købe sin billet. Så skal vi nok sørge for et godt show derude, og forhåbentlig en transfer eller to. Måske breaket på LinkedIn, måske nogle andre steder. Vi må se. Men kom ud og hygge med os. Og den anden partner her på Vinduesviskeren, det er selvfølgelig Magdal Glas og Byg. Fordi det bliver ikke bedre. Vel, Kasper? De skal lave vores vinduer. Mm. Jeg vil have fået sat vinduer i vores nye hus. Nå. Okay. Det er så gerne. Men næste gang, for så ved du, hvem du ringer til. Ja, desværre, det er Rodan, der bygger for os. Så jeg havde ikke nogen... Der var ikke så meget rundt med det. Nå, skal vi ikke bare komme i gang med programmet? Der har jo været lidt de seneste dage rumsteren omkring Anis Slimane. Nu har han spillet både Superliga-kampe, Europa League-kampe for Brøndby, han har spillet AFCON, han har spillet VM for Tunesien. CV'et er ret pænt. Er tiden moden til et salg for sig? Ja, bestemt. Det er det, alle arbejder hen imod. Han har jo halvandet år tilbage af sin kontrakt, 2024 sommeren, så det er en aftale, man har om, at nu skal han skyde sig sted. Og men jeg synes bare, at vi virkelig skal understrege, at der ligger ikke noget bud, der er ikke nogen forhandlinger. CV har intet fået at vide endnu, så der, hvis du spørger ham, så sker der ikke noget, og det var også det, han sagde forleden dag. Jeg har arbejdet på det siden det på tredje dagen i dag, at jeg ringer både til kilder i Brøndby og mine franske forbindelser. og taler med dem, og i går kunne jeg endelig fortælle, at det er Lorient, jeg kan ikke udtale det, med Frederik Gagnon fra min redaktion, han er meget bedre til det der, Lorient, tror jeg, de hedder. De har ham på radaren, og de overvejer at købe ham nu, og de tror, at de kan byde 3 millioner fravrister ved Brøndby ham. Så det situationen er lige nu, der ja. Og det er derfor, jeg meget overvejer præcis, hvad det er for nogle ord, jeg bruger i min artikel i går. Jeg kan ikke sige, at det bliver til et salg, fordi det, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk ikke, det sker. Nej. Fordi
Det er ikke det, sådan, at der er alle mulige andre klubber inde i billedet lige nu. Nej. Nej, der sker ikke noget. Hvis du spørger CV, så er jeg helt sikker på, han siger, at han tager det helt roligt, uden at jeg kan vide det. De er jo nødt til at komme med et bud, før han kan forholde sig til noget. Og det er der ikke. Der er ikke noget, der er ikke engang været. Han har ikke engang talt med nogen om endnu. Kasper, hvad vil det betyde for Anis og Brøndby, hvis han skal spille her resten af sæsonen? Der er jo relativt befolket inde på den midtbane. Ikke jeg siger, at Anis han bare skal skyde sig afsted, fordi vi har mange midtbanespillere, men det bliver jo noget af en kabale. Det er ved at være en hovedbane går derinde. Men jeg tror også, at hvis at Anis bliver i Brøndby foråret ud, så er det også en Anis, der skal være indstillet på at spille ny plads. Eller ny, men i hvert fald en ny rolle. For jeg tror ikke på, at han kommer til at spille nogle af de forreste pladser, som det ser ud nu på baggrund af en kamp under Jesper Sørensen. Så jeg tror, at Anis skal til at slå sig til tåls med. Ikke at han er en dårlig spiller til det, men jeg tror mere, at det er egoet måske, der skal leve med, at han i virkeligheden kommer til at spille en af de her to bagerste midtbanepladser, som man så blandt andet Greve og Bell på, og man i øvrigt også så Anis på i søndags. Jeg tror, at han vil være udmærket til det. Men han skal være indstillet på, det er formentlig, at der kamptiden kommer til at ligge. Og han skal også være indstillet på, at han ikke er selvskrevet til at starte. Det tror jeg simpelthen ikke på, at han er i skrivende stund lige nu. Igen. Det var han heller ikke i efteråret. Nej, og jeg tror simpelthen, altså ikke at sige, at det ikke kan lade sig gøre. Altså, selvfølgelig kan han spille sig ind, det kan han. Men han er ikke selvskrevet til den. Men hvad betyder det for... Altså så til sommer, så er han et år tilbage, og hvis han ikke spiller fast og så videre, altså... Det er det, jeg siger, det kan blive lidt grimt, ikke? Det her, det vil være for alles bedste, hvis det skete nu. Fordi han er mere og mere faldet ud af startopstillingen, og som Kasper også siger, det er bare, det skal være nu. Det er som om, han ikke kan tage mange flere skridt i Brøndby. Nogle gange, så har man brug for den der nye udfordring, som man kan... Det er et forkert ord at sige, at motivation for professionelle fodboldspillere, de er dybt dedikeret alle sammen, men nogle gange har man brug for nye omgivelser for at få ny inspiration og udvikle sig simpelthen. Og det er også der, så din artikel... Jeg tror desværre ikke, det sker. Altså, min fornemmelse er, at han bliver i Brøndby. Mm. Da jeg så din artikel omkring den franske klub, som jeg ikke vil udgive mig i at udtale, så tænkte jeg... Det giver sgu mere. Jeg tror, den franske liga vil passe Anis rigtig godt i forhold til hans kompetencer, og hvor han kan udvikle sig, måske blive solgt til en endnu større liga på sigt. Så jeg tænkte, det er sgu et meget godt match. Altså, men det er klart, der skal jo både være en sælger og en køber, som synes, det er en god idé. De folk, jeg talte med i går, som kender ledelsen i Lorient, de sagde alle sammen, at det så jeg faktisk sort på hvidt. De tror ikke på, at de kan få ham, men det er ikke ens betydende med, fordi de overvejer købet, at de overvejer at lægge et bud, så det kan... Så er der kage fra Kasper. Det kan sagtens være, at de så endelig sender et bud, eller ringer til Brøndby og hører, hvad skal vi snakke om ham her? Fordi jeg tror altså også, jeg tror godt, man kan finde en god case med ham i Brøndby, specielt med baggrund i det, som Kasper sagde. Han skal væk. Ja, og det vil jo uanset hvad være en god case, som jeg ser det. Altså, man henter helt sikkert, han er gratis. Og, altså, han kom gratis og har udviklet sig og blevet en stor profil. Han har også et vanvittigt topniveau. Jeg har flere gange haft ham som den bedste spiller på banen, når jeg har været ude og dækker Brøndby relativt tit, synes jeg. Jeg vil så også sige, at det er også meget ofte, at hans bundniveau er meget, meget, meget lavt, hvor jeg synes, han falder igennem simpelthen. Og det kan gøre, at franske klubber, eller klubber i den på den hylde der, måske tænker, der findes andre der måske, men altså, han er ikke så... Så er der kage fra far som os. Beklager. Jamen, jeg glæder mig bare til næste gang, fordi I begge to har kage med, altså, det bliver dejligt. Er det en regel, der er i Brøndbyllet? Det er det i hvert fald nu. Det er det i hvert fald nu. Okay, jeg er ikke så god til kage, jeg kan godt lide kebab. Jamen, kan du bare tage senere med næste gang? Prøv at drenge Memo og... Memo og Melo. I må gerne komme med senere næste gang. Hvor er det nogle fantastiske fyre. Ja, for helvede, mand. De ville have kommet med kebab til os i dag, men vi optager lidt for tidligt til at... Jamen, de er vilde med Senos, ikke? Jeg elsker den i Glostrup. Altså, den klamme, som alle synes. Jeg er jo vild med den. Ja. Så er det sagt. Det var Harni Mukhtar også, faktisk. Ja. Jeg så ham nogle gange. Altså, pølsevognen? Nej, den der ligger på Glostrup station, eller lå på Glostrup station. Nå, jeg kan godt lide den på Roskilde. Nå, okay. Jamen, der er mange gode. Vi anmelder kebab i næste afsnit. Ja. Altså næste, den kebabvisker næste uge. Nå, skal vi rykke videre?
Andreas Maxø, far, som skal han snart på et fly til Colorado, eller hvad det? Ja, det kan du være helt sikker på. Ja, man skal aldrig sige aldrig med Maxø, vel? Men jeg vil simpelthen sige, at den er 99% sikker nu. Hvad er det, der foregår i de her dage? Ikke noget. Der skal bare, det tager lidt tid at få styr på alt det der, der ikke har noget med det kontraktuelle at gøre. Er det, fordi det er USA? Hvad hedder de der? OECD? Green card? Ej, det, arbejdstilladelse? Sådan noget. Ja, visum. Ja, visum. Det er visum. Hvad hedder det? Er det green card? Nej, det tror jeg sgu. Men i hvert fald, det er på plads nu. Mm. Så han sætter sig på et fly. Jeg regner med, at klubben melder ud inden for 24 timer. Okay. Måske et døgn mere, men så er det også. Så han kommer derover og han ryger derover på det der hedder en DP, designated player. Det er jo dem der gør at man kan tjene kassen, og det kommer han til. Det er han skal selvfølgelig også have sit eventyr, det han hele tiden vil. Og så er der omkring casen med ham. Hvad vil du egentlig gerne vide? Måske er det dig der skal fortælle mig, hvad du gerne vil. Så skal jeg nok fortælle. Får vi nogle penge for ham? Ja. Millioner. Mm. Jeg kan ikke, det bliver. Man skal forstå den her case. Maxø, da han i 2019 kommer til Brøndby, har han muligheder for at komme til FC Midtjylland, han har muligheder for at komme til Brentford, han har muligheder for at komme til Braga og så videre og så videre. CV får ham ind på en kontrakt, velvidende, at det kun er planen, at han skal være i Brøndby et år faktisk. Derfor skriver man klausuler ind, klausuler der hvert halve år falder. Og det har vi beskrevet i BT. Vi har faktisk ikke beskrevet de seneste, det kan jeg så fortælle her, at den er meget lav nu, men man har faktisk formået at få millioner i flertal for okay. Det er ikke 10 millioner. Nej, men med 6 måneder tilbage er det måske meget. Lige præcis. Godt. Så det er en frikøbsklausul, der gør, og det har været den eneste måde, man i Brøndby har kunnet overbevise ham om, at han skal komme herover. Mm. Jeg var lige ved at sige vi. Jeg sagde også vi i kvartibold. Det er altså ikke fordi jeg, men nogle gange så bliver man lige, så jeg skal huske at sige mand. Ja. Så det er situationen omkring økonomien, og igen en vildt god case, fordi han kommer gratis, og Brøndby tjener på ham. Man sikrer sig et mesterskab. Han har ydet en utrolig indsats på træningsbanen og i omklædningsrummet. Det ved man jo. Mm. Det er jo ikke noget, jeg behøver at sidde her og gentage, men nu gør det alligevel. Og så har man lovet ham, man har givet håndslag på, at lige så snart, at der kommer et bud, som du gerne vil, altså der kommer et tilbud, som du gerne vil tage imod, så finder vi ud af det. Og det er det, man har gjort her. Og jeg synes ikke, det er fair, hvis jeg skal kende den. Det er lige meget det med økonomien. Jeg siger bare, at det er i hvert fald mere end 2. men det er under 10, så kan I selv. Ja. Okay. Kasper, hvad betyder det for Brøndby at miste Maxø? Altså som far, som siger, så er det selvfølgelig noget, en kulturbærer for at bruge sådan rigtig flashy ord for det. Men det betyder også, at det åbner nogle muligheder. Fordi med Maxø i Brøndby, så var det også en Maxø, som jo nærmest havde fast mandat til den ene plads i forsvaret. Og når man spiller med 2 stopper kun, så er der kun én plads tilbage, og der havde Brøndby utrolig mange stopper til de pladser. Og Mitjembe havde ligesom valgt at sige, at den ville han gerne bare have. Den havde han kaldt dips på, og når man så ser på, hvad der ellers er, du har en Alves, du har en Hekheim, sammenholdt med, at Maxøs niveau også var, igen uden at kalde ham for en dårlig spiller, men det var ikke det samme i 2022, som det var i tidligere, så er det jo, altså for nuværende, en fin løsning. Og det er ikke sådan, at jeg synes, det efterlader Brøndby markant sværere på den korte bane lige nu med hans afgang. Så kan man så tale om, hvorvidt man skal have noget ind i stedet for, men altså det, men her nu synes jeg, at man står med et fint udmærket makkerpar, og hvis der skal noget ind, skal det virkelig være noget, hvor man siger, altså noget, hvor man taber kæben ned på bordet og siger, okay, det var godt nok en god spiller for ind. Ellers synes jeg, at man er godt stillet lige nu, hvis man kun ønsker at vel og mærke at stille med 2 stopper. Må jeg lige følge op på det med de 2022? Ja, jeg synes også, at, eller det ved alle, det var ikke samme høje niveau, som Maxø havde i tiden før skaden. Men man skal også bare huske på, at han kom tilbage halvanden måned før. Kan du huske, det tror jeg faktisk, vi nævnte i din podcast senest, jeg var med, at forvente at se Maxø langt tidligere end prognosen. Og han kommer tilbage og går direkte i kamp halvanden måned før han skulle. Og det tager selvfølgelig tid at bygge op. Den skade har selvfølgelig haft påvirkning.
men ja, det synes jeg også bare skal med, fordi ja, han har selvfølgelig mistet niveau i forhold til det tårnhøje niveau, han havde, der gjorde, at han kom på landsholdet, men det var der en årsag til. Mm. Og det var, fordi Brøndby havde brug for ham. Også fordi han også gerne ville. Han er jo træningsmonster. Og så er der det her med at være ordentlig over for ham, gør også, at jeg føler mig overbevist om, at han godt kan vende tilbage til Brøndby. Ikke nødvendigvis som spiller, men som en mand med en anden rolle, fordi han er den her leder, han er. Det tror jeg faktisk også, der har været samtale om. Ja, man har givet en anden håndslag på det, og man sagde til Marksø, vi vil gøre hvad som helst for, at du bliver her. Vi har højnet vores budget. Vi er klar til at... Nu siger vi igen. Men det var rent nok. Det var en citat. Ja, det var, så, og man ville være gået ekstremt langt for at beholde ham, men man holder det, man har lovet. Ja. Men kan du... Så han får en 3-årig kontrakt derover plus et års option på et yderligere år. Så, ja. Og så kan han komme hjem bagefter som assistenttræner eller et eller andet. Men... kan du sige noget om det, Kasper nævnte med, skal der en erstatning ind for Marksø? Det kommer der. Det er jeg slet ikke i tvivl. Okay. Så Brøndby henter en midtstopper. Vi har jo også et Sigurd Rosted, som er lidt et spørgsmålstegn lige nu. Ja, den er også mere eller mindre lukket, men ikke lige så langt fremme som Marksø. Okay. Så der kommer en ind, og potentielt to ud. Det er det der, jeg kan jo ikke garantere noget, nej. Så kommer folk efter mig. Altså, men jeg kan bare sige, deklarere her. Det er jeg... Så sikker på, som jeg kan være. Okay. Det gør der. Lad mig sige det på det. Jeg kan ikke forestille mig, at det ikke gør det. Okay. Vi ser, hvad der sker med, om der skal nogle midtstopper over there. Om ja, der vi kan jo faktisk ind. Nævne fyren dernede fra, der var nævnt. Hvad fanden var den hed, mand? Kike ja, Salas. Ja. Ja. Han har været på, at der har været en eller anden form for snak om ham, og man ville gerne have ham, men det er ikke blevet sådan noget. Og det sker ikke. Nej, jeg gør det samme. Jeg synes ikke, det var noget, som var på nogen måde imponerende, det jeg har set med ham. Altså, det er ikke noget, der skilte sig ud. Han ville gå ind som fjerde mand, måske. Og jeg synes ikke, hvis det er vel at mærke for en kort aftale, var det ikke noget, der synes jeg. Nå, men der er jo altid købsoptioner, man kan få ind i aftalerne, ikke? Men det er måske også det, der kan have været en dealbreaker for Brøndby. Har de ikke kunne få en købsoption, som de synes var realistisk? Præcis. Og omvendt, så kan man også læse lidt spanske medier, som mener, at Sevilla, nu er der lige pludselig noget, sker der noget andet, og vil de hellere have ham et andet sted hen, hvor han er lidt tættere på, og de vil i hvert fald gerne have ham tilbage og sådan noget. Så er det måske ikke så interessant for Brøndby. Men jeg synes jo, de skal hente en, som er lidt mere sådan ledertype. Når man siger farvel til to ledertyper, så i stedet for at hente en 20-årig spanier, vil det måske give mere mening at hente en til toppen af hierarkiet. Ja, det er jo det, der hele tiden har været planen, også før Marksø. Mm. Så det har som sådan ikke noget med ham at gøre. Okay. Eller Sigurd Rosted. Det skal være en, der kan gå ind og råbe lidt. Lidt ligesom Thomas Mikkelsen faktisk. Ja. Det lyder lidt underligt, men det kan godt være, at han ikke er så meget på banen, men han har en enorm betydning ude på træningsbanen og i omklædningsrummet og så videre. Ja. Hvis vi skal blive lidt ved udgangssiden, så som Kasper var inde på tidligere, så er der jo ret mange steder på træningsbanen, der er overbefolket lige nu. Og faktisk var det så overbefolket, at i den første træningskamp med Hvidovre, var der en håndfuld spillere, som slet ikke var med. Har du en update på, om der sker noget på udgangssiden? Ja, altså Gammelby regner med, det lyder som om, det er mig, der er sportsdirektør i Brøndby. Altså, men det, jeg får at vide, det er... Du regner snart med at lukke aftalen. Ja, lige præcis. Mandag, tror jeg, der sker noget på ham. Okay. Ja. Danmark eller udlandet, ved du noget? Det kan være hvad som. Okay. Det kan være begge dele. Okay. Ja, men man er kommet så tæt på en afklaring nu. Det der skal siges, det er jo, det ved I jo, jeg er Brøndby-fans, det behøver jeg næsten ikke sige, men nu siger jeg det igen. Der har jeg lært, at man skal huske at sige alting. Brøndby har fri i weekenden. Og det er typisk der, man sidder med sine agenter og finder ud af, hvordan ens fremtid skal se ud, og hvad ens mulighed er. Okay. Og det har de mulighed for. Ja, ikke? Og som mand, der regner jeg med, at... igen, regner jeg med. Det lyder så arrogant. Ja. Altså. Det er jeg altså ikke. Er der flere, vi skal nævne i den sammenhæng? Ja, så er der... Peter Bjur, AGF har henvendt sig, Horsens er en mulighed, og så er der 3-4 andre klubber også i det lag. Så ham forventer jeg også faktisk fortid inden for... Vi har torsdag i dag, ja. Ja, sig de næste, ja, det var nemt nok at sige, ikke? Men inden transfervinduet lukker her på tirsdag. Ja.
Men AGF, altså, vi skal da ikke have en byer i AGF. Jeg synes mere, det er imponerende, hvis de går efter ham. Ja. Men, ja. Er der flere udgange? Hvad er der ellers? Jeg synes jo, jeg har skrevet lidt ned. Altså, der var jo... Hvis du kan læse det der. Ja, jeg skriver virkelig grimt. Andre synes, når jeg koncentrerer mig, det ser pænt ud. Men det gør jeg så ikke her. Mads Hermansen kunne vi snakke om. Ja. Om han skulle væk. Det skal han ikke. Nej. Han bliver. Og Brøndby er ikke ude efter en afløser, som der ellers har været lidt skriveri om. Mm-hmm. Okay. Så han bliver til sommer, i hvert fald. Ja, helt sikkert. Med mindre det selvfølgelig kommer Red Madrid kommer og banker på. Ja, Crystal Palace. Crystal Palace i sidste time af transfervinduet. Men det er jo også en ting faktisk, som folk i markedet snakker om, at Brøndby har leveret et par målmænd, som har udviklet sig rigtig godt, og som, så der er noget... Det giver faktisk lidt ekstra til de næste målmænd, at man kan se, at de målmænd, der kommer fra Brøndby, de har altså kvalitet. Mm. Og kan gå direkte ind og stå i de store ligaer. Radetzky, Rønnow. Ja, det er lige præcis de to, ikke? Som det Radetzky, godt, der lige frem skifter til en endnu højere hylde, efter at have været der, ikke? Ja. Så ja. Så ved jeg ikke... Så er der jo Hedlund også. Ja, der er blevet Bold skrev om en mulig kontraktforlængelse. Ja, det bliver til 2025... Men han skal affinde sig med, at han måske ikke har samme rolle. Så skal det være en rolle, hvor han er mere på bænken og kan bruges som supplement til den der sikre startopstilling. Mm. Ikke? Fordi han er jo ikke særlig farlig, målfarlig. Man elsker at bo i København, kan jeg forstå. I øvrigt, det der med Peter Bjur, han har faktisk kærester med Allan Kuhns datter. Så ej, er det ikke Sigurd Rosted, der er det? Hvad for noget? Er det ikke Sigurd Rosted? Eller har Allan Kuhn flere døtre? Jeg er ret sikker på det Peter Bjur. Så altså, det var faktisk en af årsagerne til, at han gerne vil blive i Danmark, og ikke er så eventuelt som Maxø, eksempelvis. Ja, okay. Ja, spændende. Jeg er seriøst dårlig til det. Mange døtre har Allan. Ja. Allan, hvis du lytter med, så kan jeg sende sms. Så siger du, det passer ikke. Så må lige ind og sneak på Instagram. Det var det, jeg hørte i hvert fald. Ja. Jamen, det er fair nok, det kan du sagtens være. Ja. Hvad hedder det? Okay, så Hedlund forlængelse er en mulighed i hvert fald. Ja, altså, han skal jo finde, han kan godt lide at bo i København, og så skal han bare finde ud af, om han kan affinde sig med den rolle, som der er i, at du er ikke sikker starter, men du er en, vi gerne ser være her. Giver det ikke mening at forlænge med en... Altså, så man også har nogle ligesom kulturbærer i klubben, og i forhold til den måde, man gerne vil spille? Altså, jeg håber det også. I sidste uge... Altså, jeg tænkte først, at Evgen-handlen ville koste Hedlund-pladsen. Vel at mærke, ikke med min gode vilje, men med måske med Brøndbys udsigter. Men på alt det, på alle de præmisser, som du siger der med Hedlund... håber jeg også, man fortsætter med ham, og man kan ikke sætte en finger på hans indsats. Og i den måde, som Jesper Sørensen vil spille på, giver det også mening, fordi han er et alternativ til, hvis man ser på, hvis vi lige hurtigt løber det igennem, hvis du forestiller dig, at man har den her 4-3-3, hvor du så har Wallis ude til venstre på den her 10'er plads, hvor Wallis kan jo godt lide at gå ind i banen ned og samle bolden op, jamen så kan du med Hedlund have en spiller, som kan udfylde den samme plads, men på en anden måde. Og der er jo ikke nogen, der gider have et hold, hvor du har 5 kopier af den samme spiller, der kan de samme ting. Du har brug for alternativer, og der er Hedlund bare et alternativ. Plus han også er et reelt alternativ i front som angriber. Mm. Så på den måde... Og vil også i højre side, alt efter hvad det er, man gerne vil have. Ikke? Og på den måde, altså med alt det, han indebærer, plus at han også har været så mange år i klubben, han har været der 4 år nu, nu her i januar, og ved rundt 4,5 år til sommer. Altså han er jo et slidt brugt udtryk at sige kulturbær, men han er jo en vigtig del af det, og jeg ser ham meget gerne forlænget. Ja, altså, det der, ja, men man skal også bare huske på, han er typen, der går tidligt hjem efter træning, og han er ikke ligesom Maxi, der bliver hængende til langt ud på eftermiddagen og lige træner videre. Og, det er der jo ikke noget galt i. Det betyder ikke, at bare fordi man bliver ekstra, så bliver man bedre. Men ja, det er der også med ham. Og der har jo også... Han er jo... Jeg kan huske, vi skrev historien om, at han skød en bold i hovedet på Jesper Sørensen. Men det har, der har han jo rykket sig ekstremt meget siden da. Så og ligesom
nu er han en del af holdet, ikke? Så tænker ikke så meget mere på sig. Han er virkelig blevet en holdspiller. Ja, og det så vi i Aarhus, ikke? Jo, det var en fed udvikling med ham, helt, og jeg kan virkelig utroligt godt lide ham, så jeg håber også, han... Og det er også derfor, Brøndby gerne vil. Ser ham blive i klubben. Ja, apropos gode cases. Apropos, eller ikke apropos noget som helst, men ude på højrebakken, der spillede Daniel Vass og Sebastian Sebulonsen i den første træningskamp. Ved jeg ikke, om det er meningen, hvad skal spille dernede, men det er jo den evige diskussion. Men bliver det så Sebulonsen? Nu har CV jo været ude og sige, at Stryger, det kommer ikke til at ske, eller? Nej, der har ikke været noget. Jeg ved ikke, hvorfor der har været så meget snak om Stryger, og selvom man prøver at dræbe det, så bliver det bare ved med at blusse op. Så vi har ikke nogen indflydelse på noget som helst. Sebulonsen har, nu sagde jeg det jo med Divkovic, og så gik han ud og scorede to kasser, og nu så blev jeg kaldt fodboldfluencer, kunne jeg se på Twitter, men jeg må bare sige de ting, jeg hører, og for de mennesker, jeg stoler på, som er en i sagerne. Sebulonsen har også imponeret helt ekstremt meget til træning, kan jeg forstå. Jeg har ikke selv været ude, men det er det, jeg kan forstå, så ham bliver der sat så meget på, og der er jo lavet rigtig meget research på ham, inden man henter ham. Nu Jeg skal lige skrive en ting, så Kasper, kan du lige sige noget om Sebulonsen imens? Jeg kan sige det som, ja, nu som far, som han næsten lagde op til smassen, at jeg synes også, det ikke er mening, i og med, at han kun har været der halvt år og har været skadet, 2/3 af tiden, at han spiller med nu. Og også i forhold til, at man ikke skal hente noget nyt ind, fordi som vi lige talte om, før vi gik i studiet nu, at alternativ er der i form af Vass. Det er jo ikke måske den optimale førstevalget på løsning, eller det er jo ikke ham, der skal spille der måske fast, men han er jo stadig en reel alternativ, og det betyder jo lidt, at man kan bruge en spiller som backup-spiller flere steder, hvis man ikke siger sådan, uden at det skulle lyde som Vass er backup, men at man kan udnytte ham både på midtbanen og på bakken, hvis det er nødvendigt, så man kan lave justeringer undervejs i kampene, som for eksempel hive Sebulonsen ud, Vass ned på bakken, hvis man ønsker noget andet. Så det giver mening, og især på den korte bane, så man ikke ender med en trup, som bare vokser. Fuldstændig absurd. Især også fordi, at man jo også stadigvæk har Mensa i foråret, forud i hvert fald. Ja. Jeg tror også, man er nødt til at holde sit ord, ikke nødt til, men i hvert fald gerne vil gøre meget for at holde sit ord over for Vass, som man har prøvet i så lang tid at hente hjem, og så, hvor det så endelig lykkes. Han har jo købt hjem til at spille på midtbanen, og det er jo det, han... Selvom han ikke vil sige det, det er... Han er vi jo altså, meget lojal. Vi har virkelig prøvet at få det ud af ham mange gange, ikke? Og det er næsten for mange gange, at vi spørger ham, synes jeg. Men det er jo der, han helst vil spille, uden at han siger det selv. Ja. Nu er der jo et par dage og en weekend til deadline day. Undskyld. Kæft, hvor skal vi have mange kebab næste gang, mand. Men så har man mistet... Ja, jeg ved hvad, jeg sætter den på lydløs i studiet, hva'? Jeg sætter den på lydløs. Men, jeg skulle bare lige have en nyhed ud, og den er kommet ud nu, så nu kan jeg være lidt mere rolig. Men vi er snart færdige. Ja. Hvad hedder det? Men nu er der jo et par dage og en weekend til deadline. Og jeg kan høre, der kommer til at ske noget på udgangssiden i Brøndby, men skal vi forvente flere transfers ind? Ja. Det synes jeg godt, man kan sige. Lige præcis det ord, synes jeg godt, man kan bruge. Der kommer en angriber ind. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Okay. Der kommer en dyr angriber ind, og han kommer til at være hurtig. Mm. Dyr for Brøndby er jo et sted mellem 3 og 4 millioner euro. Så det er på den hylde, man jagter en angriber. Det man mangler, synes man. En der har noget fart, en der kan noget andet end Ohi og Valis og Divkovic og jeg skal komme efter dig, Kvistgaard. Så det ser jeg meget frem mod. ja, det lyder da spændende. Jeg håber, jeg kan løse den. Så ved jeg ikke, om jeg kan give dig meget mere end det. Nej, men jeg kan godt sige så meget, at der er ikke forhandlinger endnu, men det er på mellemmands niveau, okay. Stadie. Ligesom det er med Enis Benzelimane i øvrigt. Så ja, men det er det, man har udset sig. Spændende. Og der er ikke ellers andre sådan fra Brøndby, som står på rampen til at blive solgt, vel? Altså, er de sådan etablerede spillere? Nej, ikke er de etablerede spillere. Nej. Så det er, der skæres fedt fra, og så hentes der ind til toppen, hvis der hentes ind. Ja. Midtstopper og en angriber bliver der kigget på, kan jeg forstå på dig? Ja, i hvert fald angriberen er jeg det stort... Jeg er ikke sikker på en skid. Nu har jeg sagt det, jeg kan sige, tror jeg. Hvordan lyder det i din nu, Kasper? Endnu en overbefolket position? Ja, det lyder...
Det kommer igen an på, hvad man vil, og hvordan man sætter brækkerne på kortet. Jo, offensiv alternativ nok, men jeg, der er mange deroppe efterhånden. Især når du også har Carl Bjørk, der er tilbage på skade. Mm. Så, men det er jo det, man hele tiden har sagt. Nu har man pengene nok til at gøre truppen bedre, holdet bedre. Ja, det må man sige. Hvis man køber ind så dyrt og så højt i truppen, så er der også en forventning om, at det skal være en, som går ind og løfter det og får dag i dag. Og så kan du godt se lidt snævt ud for spilletiden for Bjørk alligevel, selvom han er blevet skadesfri. Og måske også, endda også for Mathias Kvistgaard. Ja, der er jo også det her... 30 millioner kroner, det har jeg ikke set Brøndby. Da vi breaker Wallis, der skriver jeg vist også, at det er den dyreste spiller, der nogensinde har hentet til klubben. Ja. Men det vil man altså... Og så er der et arbejde bare, vi skal huske i det her. Ja. I hvert fald med udgangssiden, der er transfervinduerne i Sverige og Norge. Mm. USA, der er nogle andre, som først lukker. Kina, hvis det også, tror jeg. Ja, sådan noget i 1. april eller sådan noget. Det vil sige, jamen, kan man om en halvanden måned se, okay, Bjørk, det bliver sgu ikke til meget spilletid her i foråret. Kunne det være en idé at sende ham på græs i Allsvenskan eller i Norge og få lidt minutter i benene? Så kan det jo godt udvikle sig sådan i løbet af. Især hvis jeg lige må gribe den. Det er absolut det, man skal med Oscar Fellinius. Mm. Ja. Altså, han er jo... Det er næsten før, vi glemmer ham. Ja. Og han skal derud på leje. Jeg vil godt nok også blive svært overrasket, hvis ikke han var at finde på en lejeaftale i foråret i en svensk eller norsk klub. Ja, han skal bare have minutter. Og sådan er det jo for mange af de der yderspillere der. Man har jo brug for at se dem en masse minutter i benene, en masse aktioner, hvad kan de og på hvilket niveau. Og så kan de komme tilbage og se, om de kan bide sig fast. Det er det samme med Egidius, ikke? Ja. Nu prøvede man at leje ham ud, og så lykkedes det ikke, fordi der gik skader i den. Eller man trækker ham hjem. Men han er også en af dem, man ser en stor stjerne i. Mm. Er der noget, vi har glemt at tale om i dag? For står der noget på dit papir, som vi ikke er, nej, det tror jeg ikke. Som vi ikke er kommet igennem? Det tror jeg ikke. Jeg er sgu en kedelig type, ikke? Ah, nej, vi har da fået lidt guf. Det lovede du også, ja, folket, ikke? Det var ham angriberen der, så ja, jeg tror, at det... Ja, det er svært at sige. Den ser vi frem til. Og ja, så ringer vi til dig, deadline day, om du sidder et eller andet sted og velkommen. Drikker et eller andet, men vi ringer lige og får en update på... Han sidder sammen med Fabrizio. Og spiser sengers. Jeg tror, vi begge to er travlt. Men vi ringer alligevel, vi er ligeglade, om du er travlt. Tak for besøget, Farsam, og tak for besøget, Kasper. Tak til vores partner her på Vinduesviskeren, det er Format Biograf og Magdal Glas og Byg. Tak til jer, som har lyttet med som podcast eller set med inde på YouTube. Husk, der er Deadline Show på tirsdag, du kan købe billet inde på Format Biografs hjemmeside. Vel mødt, og vi ses. Give me a little fantasy, lidt jeg kan kigge.